God aften, jeg hedder Hans Pilgaard. Velkommen til Hvem vil være millionær? I en celebrity-udgave i aften med Stina og Amalie fra Paradise Hotel. Som i aften er her for at spille om penge til velgørenhed. Velkommen til. Tak. Først vil jeg gerne lige sige, at Stina hun er en kæmpe kælling, sådan rent personlighedsmæssigt. Hold nu kæft, frøken Blankovic, altså bare fordi jeg står bryster dig. Ej, okay, Stina, du skal altid snakke om din krop. Altså, vi kan jo ikke alle sammen være født med silikonebryster, vel? Nej, det kan du i hvert fald ikke. Nej, men i hvert fald velkommen til. Hvilken god sag har I tænkt jer at støtte med jeres gevinst i aften? Ja, men altså, vi vil gerne give en hjælpende ånd til Chili-offerne. Nå, Chili-offerne, du mener offerne i Chile? Ja, du behøver ikke at gøre grin med mig, Ulf. Altså, nej. Vel? Nej, men... fordi at man ikke ligesom er født med en guldske i lunden. Altså, men i hvert fald velkommen til. Lad os komme i gang med at spille held og lykke til jer. Og især til offerne i Chile. Aftens første spørgsmål, det kommer her. Hvilket af disse bogstaver kommer først i alfabetet? Er det A, A? Er det B, B? Eller er det C, C? Eller er det D, D? Ja. I kender måske den gamle remse. Na, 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 na. Er det den der brug-brug-brille? Jeg hører, du siger A, og det betyder, at I er på 1000 kroner. Holder I fast i jeres svar? Ja. Alle tiders. Flot klaret. Tillykke, I er på 1000 kroner. Flot. Altså, vi behøver ikke engang at ringe til vores livlinjerne. Det er imponerende. Lad os bare gå hurtigt videre til anden spørgsmål. Og det lyder som følger. Hvilket af disse ting kan man brænde sig på? Er det A, vand? Er det B, vind? Er det C, jord? Eller er det D, ild? Altså ild, som er varmt. Ja. Det kunne godt være Chile, fordi det brænder rigtig meget halsen. Ja, men nu er chili ikke et af svarmulighederne, så... Men det er til gengæld jo altså ild, som er varmt. Og spørgsmålet var, hvad kan man brænde sig på? Og husk, det gælder altså velgørenhed. Ja, men jeg tror gerne, at vi vil ringe til en, vi engang har knaldet med på et hotel i Mexico. Ja. Men det kunne også være, at I bare havde lyst til at svare D, altså ild. Nej, vi vil gerne ringe til Willy Søvndal. Så du sidder altså og siger, at du har knaldet Willy Søvndal, formanden for SF, Willy Søvndal? Nej, altså SF, ham kender jeg ikke. Nå, hvor er du blank. Altså, SF, det er kønssygdom. Har du aldrig haft det? Jeg tror, vi er lige nødt til at holde fast i, at SF er et politisk parti. Ja, præcis. Ja. Okay, Stina, hvem var så lige blank? Altså, måske du skulle tage at redde dine egne fødder, inden du fejrer for egen dør, ikke? Okay, undskyld, bare fordi jeg ikke har været til et eller andet åndssvagt party. Vi vil gerne ringe til Willy Søvndal. Du ved, Willy Søvndal, ikke? Ham den gamle, ham der er med i alle reality-programmerne. Ja. Ham. Hvad med, at I stedet for brugt måske en anden livline og måske spurgt publikum? Okay. Synes jeg også, vi skal ringe til Willy Søvndal? Nu er jeg simpelthen lige nødt til at gå ind og stoppe her en gang. Stina? Hvad er det? Jeg hørte dig sige det. Jamen, det er... Jamen, bordet fanger jo her i Hvem vil være millionær, og det er fuldstændig korrekt. I er på 2.000 kroner. 2.000. Så tror jeg gerne, vi vil stoppe, ikke, Stina? Hvad snakker I om? Stop. I har jo kun 2.000 kroner. Det 2.000 kroner, det er sgu da mange penge. Det er da 3 gange så meget, som det lige fik for den der pornofilm, ikke? Skriv en check, Jan Pilgaard. Ja, det er bare give den til mig. Ja, men så skriver vi så 2.000 kroner til offerne i Chile. Og jeg siger så tak for i aften.
Hvem vil være millionær er tilbage igen i næste uge, og så bliver det spændende at se, hvem der så er vært, for jeg gider seriøst ikke mere.